Thomas Frank, næste kamp er pokalkamp mod HB Køge. Hvordan skal I ud og gribe den kamp an? Jamen, vi skal ud og tage initiativet fra start af. Vi ved, at det er en pokalkamp med en potentiel pokalatmosfære og kampforløb, jo, hvor at, vi møder et hold, som spiller en lavere række end os, som vil gøre alt, hvad de kan for at komme videre til næste runde, og vi ved, det løfter os. Så den skal tages ligesom alle kampe, top professionelt, og vi skal ud af tempo i tingene fra starten af. Hvad er jeres kendskab til HB Køge og truppen og måden at spille på? Jamen, vi har set HB Køge live 2 gange, og vi har flere kampe på DVD på dem. Så det er taget lige så professionelt og lige så god forberedelse, som hvis der havde været en superligakamp. Hvordan prioriterer I så de her pokalkampe her? Altså, på søndag har I allerede en kamp mod OB. Så hvordan doserer I spillerne? Jamen, der er ingen tvivl om, at vi vil vinde pokalen. Det er klart, at når man har 3 kampe på en uge, jamen, så vil man altid tænke over dosering. Så vi stiller et hold, som er rigtig stærkt, og som kan vinde i morgen. Og så derefter er vi klar til søndag.